Frederik, det er lang tid siden, at du sidst spillede en fodboldkamp for AGF. De følelser, der går igennem kroppen ved at kunne gå ind og så mod Brøndby i dag, første hjemmekamp, hvordan er det? Ja, det, lige nu ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige. Det har været tungt. Det har været nogle lange måneder, og ja, kæmpet rigtig meget med at blive min skade kvit, og man når at få tænkt en ting i løbet af sådan en tid der. Så jeg var utrolig glad, og ja, rigtig glad for at komme ind og mærke, at jeg er mig selv igen, og jeg er 100%. Så lige nu er jeg bare rigtig glad, og det var et stort skridt for mig at komme ind, og nu skal jeg bare fortsætte med at bygge på, og ja, kom i god kampform igen. Det er klart, jeg mangler lidt der, men det her, det var et stort skridt på vejen. Men ja, når du starter med at kunne komme ind i den her kamp og kunne starte fra nul af for en ny sæson, kan man godt sige. Det må også være en god følelse til at betragtning af, at det sidste halvår har været tungt. Ja, helt sikkert. Det er klart, at jeg havde selvfølgelig håbet på, at jeg kunne nå at blive klar til slutningen af sidste sæson. Det viste sig så, at det kunne jeg ikke. Så havde jeg mål om at være der for første kamp. Og jeg vil sige, at jeg var tæt på at nå det. Jeg har trænet godt den sidste halvanden, to ugers tid, så det var klart, det var dejligt at komme ind. Hvordan var det at mærke det hele igen, stemningen og publikum? Ja, det er jo derfor, man spiller fodbold, det er jo det, man drømmer om, sådan en lille knægt, og komme ind og mærke det igen, det kan ikke rigtig beskrives. Det går op for en, hvor meget det betyder, og jeg har lært at sætte mere pris på det, for det at det været væk så lang tid, så går man og tænker sit. Men nu kan jeg se frem, og jeg er utrolig glad for, hvor jeg er. Og som en af de bærende kræfter på holdet, og med en masse nye ansigter, så ser du også lyst mod den fremtid, vi går imod. Ja, helt sikkert. Jeg synes, vi har haft en god opstart, og der er mange unge spillere og mange af de nye, der kom ind og gjort det rigtig godt. Så helt klart fortrøstningsfuld, og den første halve time her er jo rigtig flot. Så der er masser af tid, og der er masser af ting at bygge videre på, men jeg synes, det ser rigtig fornuftigt ud.